Hej og velkommen til min morgenrutine 2016. Det her er bare en helt almindelig morgenrutine for mig. Jeg ligger bare helt afslappet og sover indtil at min alarm ringer. Jeg ligger så i cirka 2 timer og bare kigger på min mobil. Instagram, Twitter, Snapchat, YouTube. Ja, YouTube er fake. Og skriver bare med andre. Tager billeder og ja. Lidt af hvert. Så går jeg op. Men i går glemte jeg at tage tøj, inden jeg gik i seng. Så jeg har stadig tøj på. Så går jeg op og trækker op for gardinet. Og så lægger jeg min dyne, sådan at, eller man kan i hvert fald kalde at jeg gør min dyne, eller min seng lidt flot. Og så lægger jeg et par puder. Nej, de skulle ikke ligge sådan, men de skal ligge sådan der, og det gør jeg næsten hver morgen. Og så henter jeg lige mine flotte Justin Bieber-puder. Ja. Så skifter jeg tøj til et eller andet, jeg bare finder i mit skab. Og så går jeg i bad. Baby, baby, oh, like baby, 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 oh, like baby. If you was a boyfriend and never let you go, what do you mean? Oh, when you ride your head, yes, what you wanna say now, what do you mean? Hey! Spil, au, seriøst. Afsætte. Så, når jeg endelig er kommet ud af badet, så tager jeg lige og rækker mit hår en ekstra gang igen. For jeg redder det jo også inde i badet, men jeg tager lige og kører igennem en gang til. Så tager jeg lige, fordi at det er det, jeg skal have på i dag, så tager jeg altså mit tørklæde på. I know, det er sommer, men det passer bare godt til det her look. Så efter jeg har taget mit tørklæde på, rækker jeg lige mit hår igen til den ene side, altså til venstre, og så laver jeg bare lige en sideelastik, eller en sidehestehale, som sidder ude siden. Så tager jeg min tandbørste frem og ind i munden, men så kommer jeg i tanke om, at jeg ikke kan spise morgenmad nu. Så det var meget latterligt at børste tænder. Men jeg fortsætter bare, for jeg skulle lidt ligeglad, så jeg skal bare lade være for morgenmad. Og ja, jeg danser lidt. Lidt. Måske meget. I don't know. Jeg kigger ikke selv. Og som regel, når jeg spiller ud, er jeg meget dårlig til at det der tandbørste væk fra munden. Så går jeg så op i køkkenet for at finde noget morgenmad, for jeg blev ret sulten. Og jeg finder bare lige noget hurtigt morgenmad. Så går jeg tilbage på mit værelse igen. Så tager jeg min skoletaske, lukker den og tager min mobil. Så går jeg ud i bryggersædet og stiller min skoletaske og min mobil. Og så går jeg hen og tager jakke på. Bare en helt almindelig sommerjakke. Næsten sommerjakke. Og tager sko på, eller tager først i skabet, og så tager skoene på. Og ja, først den ene, så den anden. Så tager jeg min skoletaske igen, og min mobil. Og går ud af den, og går i skole.